store undrende øjne går jeg anemonerne lyser vi, og midt i forårets lys vel står jeg og ser mod himlen og spørger blidt, hvem opfandt lykken og nattergalen? Hvem satte knopper på birk og bøg? Og hvem bestemte, at netop svalen skulle være svale og gøen gø? Hvad er det dog for en slags reflekser, der kalder pindsvin og tudse frem? Og hvem er det, der går rundt og hekser i Hornbæk, Tarm og Jerusalem? Til alle steder er samme under og samme kraft, som gør sjælen stum, og alle vegne går folk og grunder på livets dybe mysterier. Men ingen svarer fra skjulte egne og giver os grundig og god besked, så jeg må svare på andres vegne og formulere, hvad ingen ved. Jeg tror, der ligger et barn dybt inde i alle levende ting, der gror. Et barn, der er som en fuglevinge, en lille Gud, der er evigt stor. Hun er i regn, og hvor støv må tørste, i sandets rislen, i træets saft, i alt det mindste, i alt det største, den mindste enhed, den største kraft. Hør blæsten synger din sang, veninde, se træet blomstre på barnets bud. Jeg tror, der lever et barn dybt inde, en kraft, som aldrig kan drives ud.